For mig er talent mennesker, der tror på, hvad de laver. Du kan være dygtig til at tegne. Du kan være dygtig til at løbe. Du kan være god til at lave mad. Mennesker, som der ikke giver op, selv de møder modstand. Personen, som der er villig til at sætte alt til side for at nå målet. For mig er det talent. Så talent er vel ikke at give op og tro på det, man laver. Hvis du gør noget, så skal du sgu gøre det ordentligt, ikke? Og man er ung lige nu, og et eller andet sted har du også blevet bekræftet i, at du er dygtig. Så det skal bare køre dig ud af. Altså, jeg er blevet guidet godt i, hvordan og hvorledes jeg skal begå mig, og der er hele tiden blevet sat nogle mål for mig. Bare det, der hele tiden sådan er blevet stillet et par milepæle fremadrettet, hvor at du sådan kan sige, okay, nu nåede vi fandme det mål. Dem, der arbejder hårdest, det er sgu også dem, der får mest ud af det.